Jeg hedder Josefine. Jeg hedder Rosa. Det her er Victor. Vi har til chance skrevet en kærlighedssang til Victor. Ja, vi har faktisk altid kæmpet om hans kærlighed. Men han har ikke rigtig fået taget sådan en beslutning endnu. Det har jeg ikke. Jeg vil gerne reklamere for årets julekalender, som hedder Jul i Jyderup. Som er en julekalender, mig, Karl, Albert og Thor har lavet til alle DRH's elever. Det skal man tjekke ud. Man kan gå ind på Facebook og søge på Jul i Jyderup, og så kommer man frem. Det har været fedt her under turnéforberedelsen at få sådan et kursus i lyd med PA og mixer og sceneopsætningen osv. Fordi vi har jo delt op i primærgrupper efter linje, så vi har ikke haft nogen lydproduktionselever i vores primærgruppe, så der var nogle af os musikere, der blev nødt til at lære det. Og det har vi så været nogle stykker, der har fået sådan et kursus i, og det har jeg haft ret optur over. Fordi det er jo lige så stor del af at få en koncert til at fungere. Og som musiker, så er det fedt at se det fra den side af bordet af, fordi man også bedre forstår kommunikationen mellem lydmænd og musikere. Så det har været fedt. Inden jeg startede her, har jeg haft ret svært ved at færdiggøre mine sange. Jeg tror ikke, at jeg har haft tiden og roen til at gøre det, men her har jeg faktisk fået færdiggjort 3 sange, hvilket jeg synes er ret stort og fedt, at jeg har haft plads og ro til at gøre det. Vi er trommeslager, og vi bor sammen. En af de ting, jeg synes, der er fedt ved at gå på den her højskole, det er, at du for eksempel kan sidde til en koncert inde i salen, og så kan det være, at du lige får en alarm på din telefon om, at du har noget vasketøj, der skal ordnes. Så går du lige ned og ordner det, og så kan du lige komme tilbage til koncerten igen bagefter. Det er en ret fed oplevelse, jeg har. Ja, det er også super fedt, at man kan, når man har været ude, og man har festet, eller man har været ude og spille noget musik, har været op og øve, så er der 2 minutter hjem til sengen, og så kan man bare slappe af og sove, eller hvad man nu skal. Jeg drømmer om at komme ud og spille en masse musik i min fritid, tror jeg. Lidt holde det kørende på den måde. Ellers så tror jeg, at jeg skal være ingeniør eller andet, måske. Inden jeg startede på DRH, der døde jeg rigtig meget med noget sceneskræk, og jeg havde aldrig nogensinde optrådt foran folk før. Og det har jeg så prøvet her på DRH, og har fået rigtig gode oplevelser, og derfor er min sceneskræk også blevet meget bedre. En morgen på DRH for mig foregår sådan, at jeg vågner lidt i 9, og så kommer min roommate Jens ind og siger, Simon, der er undervisning lige om lidt. Og så skynder jeg mig op og børste tænder og løber til undervisning, og prøver at leve mig igennem den første time, indtil der er kaffe. Jamen, jeg har det sindssygt her. Det er virkelig fedt at gå her. Altså, det er også derfor, jeg tager et ekstra semestertid. Jeg elsker bare at gå her. Der sker en hel masse musik.